Jeg har kun én ven. Det er Eko. Og hvorfor er det min ven? Fordi jeg elsker min sorg, og den tager det ikke fra mig. Jeg har kun én fortrolig. Det er nattens tavshed. Og hvorfor er den min fortrolige? Fordi den tier. Jeg tænker på, at der er en kategori, som Kierkegaard sætter over sproget, og det er tavsheden. Der ligger i teksten en tavshed. Den siger jo selv, det der ikke kan siges, og hvad skal jeg sige i mine ord? Det vil sige, der er en kategori, der går ud over sproget, og det er, når sproget siger. Hvorfor? Det ligger i ordet lydighed. Fordi Kierkegaard opfatter ordet lydighed som mange ord, mange mere tydige end det at lyde. Det er også at høre lyde, at lade sig sige, at lytte. Når jeg taler, hører jeg ikke den anden. Det vil sige, i Kierkegaards tekst, det står i konteksten, du læser her, at lytte, høre en stemme, der siger, nu skal du. Det er altså større end at bruge sproget selv. Og det vil sige, at det religiøse element er så at sige, at han former sin egen skrift som en skål, hvor i han modtager noget, som siger, at han siger, det har jeg lyttet mig til. Det er derfor, han siger, at det er det, jeg har fået det. Jeg har bare ikke, bagefter næsten ikke kunne forstå det. Jeg kender ikke engang den næste linje. Altså, det er jo så mange steder på færde i Kierkegaards forfatternavne. Johannes de Silentio, den der altså er tavsheden og frater taciturnus, og tavsheden overhovedet som fænomen, især de opbyggelige taler. Mm. Det er rigtigt, men der er Kierkegaard jo nødvendigvis henvist til at ramle ind i det paradoks før eller siden, at det er umådeligt vanskeligt at beskrive tavsheden, uden at bryde den. Det er klart, men der er ikke nogen af os, der ikke ved, at tavshed kan være sprog. Altså ikke at få noget svar. Det kan være et særdeles tydeligt svar. Den anden siger intet, eller man får ikke et brev tilbage, og man har forstået det hele. Tavsheden var svaret. Ja, det er det, man så kalder en talende tavshed. Ja, unægteligt. En talende tavshed. En højt råbende tavshed. Sandt nok. I denne tilstand, som han nu befinder sig i, kommer der dette forhold betræffende, det vil sige gudsforholdet. Ikke en linje på papiret. Det er mig som... hørte jeg en stemme, der sagde til mig, dumme menneske, hvad bilder han sig ind? Ved han ikke, at lydighed er Gud kærere end vederens fedme? Det er et af Kierkegaards yndlingssteder. Altså, at det er lydighed, det er ikke offergaver. Det er det, at mennesket er lydigt, det er ikke det, mennesket kan præstere over for Gud, der er det afgørende. Men det er altså den stemme, der sådan pludselig bryder ind i teksten. Ved han ikke, at lydighed er Gud kærere end vederens fedme, gør det hele som et pligtarbejde. Så bliver jeg ganske rolig. Så bliver der tid til at skrive hvert bogstav med min langsommere pen. Næsten omhyggeligt. Og vågner hin digterlidenskab igen i mig et øjeblik, der er det mig, som hørte jeg en stemme tale til mig, som en lærer taler til en dreng, når han siger, hold nu ordentligt på pinden og skriv hvert bogstav lige nøjagtigt. Og så kan jeg gøre det, så tør jeg ikke andet. Så skriver jeg hvert ord, hver linje, så godt som uvidende om det næste ord og den næste linje. Og når jeg så bagefter læser det igennem, så tilfredsstiller det mig dog ganske anderledes. Til selvom så var, at måske et og andet glødende udtryk undslap mig. Frembringelsen er en anden, er ikke digter- eller tænkerlidenskabens, men gudfrygtens og for mig en guddyrkelse. Synes I ikke, det er interessant? Det synes jeg i det mindste. Jeg synes, det er interessant, at de nævnte grunde, men jeg synes også, det er interessant, at Kierkegaard altså her, bevidst eller ubevidst, man kan altså diskutere, hvor meget bevidsthed der er i poetens hoved. Men bevidst eller ubevidst bliver han nødt til at trække nogle forskellige instanser ind i sin lykkelige æstetiske lidenskab. Det kan ikke nytte noget, at Kierkegaard bare skriver. Det har han et alt for problematisk forhold til, uden videre at kunne acceptere. Det kan ikke nytte noget, at jeg bare giver mig pennens krasseri mod papiret i vold. Der skal så at sige være en instans, der træder ind og siger, gør det hele som et pligtarbejde. Altså vi sidder i 1992, hvor styrelsen efter sigende ikke er, hvad den har været. Jeg har styrelsesloven. Ja, styrelsesloven, det er noget andet. Og hvor vi så, men det er klart, at suggereret af Kierkegaard, så taler vi nu alle sammen om styrelsen eller æstetikken. Jeg vil spørge dig, er der ikke moderne læsninger, som siger,
som nok er klar over, at Kierkegaard skal læses på hans egne betingelser. Og man skal også gøre en stor indsats for at læse ham, ikke alene på hans egne betingelser, men også som han selv ønsker at blive læst for at blive forstået ret. Som på den anden side siger, tiden er gået. Der er andre læsninger, som tilbyder sig. Og der vil der være nogen, som vil pille styrelsen fra hinanden. Og det er dem, jeg gerne vil spørge dig til, for det ved du mere om end jeg. Men jeg kan forestille mig, at der må være nogle psykoanalytiske læsninger. Jamen det er der da. Det synes jeg da, der er. Altså, jeg kan ikke pege på en enkelt læsning, men man kan da udmærket sige, at der er en bestemt tendens i nyere læsninger af Kierkegaard i retning af at se på dette enorme lidenskab, som Kierkegaard gang på gang taler om, at styrelsen presser ud af ham i form af skrift. At se det som en form for libidinøst begær, der stiger og stiger og stiger, og på et eller andet tidspunkt mere eller mindre konkret forstået må have udløsning. Og i Kierkegaards tilfælde, der bliver denne voldsomme lidenskab så udløst gennem pindeskaftet, ikke? Og ud igennem pinden ned på papiret. Ikke? Altså det er sådan en spermatisk rutende pind, der er tale om, som Kierkegaard altså skal bringe til bemestring. Altså, det vil jeg ikke høre. Nej, men altså spermatisk, det er ikke mit ord, det er noget, Kierkegaard selv bruger i forbindelse med Hegel. Så derfor tør jeg bruge det i den her sammenhæng. Hold ordentligt på pinden. Det er langsommere pind, ja. Men at styrelsen måske ender